Christian! Ej, stop! Hvad laver du i mit klædeskab? Jeg tror, at t-shirts, især Mads Nørgaards 101'er, eller... t-shirts, jeg har sådan fra alle brands, alt fra ting til 5 kroner til et par tusind. Sådan for hele verden. Hvad går jeg aldrig i? Det aner jeg ikke. Det er nok sådan her. T-shirts, jeans, sneakers og Charles. På siden. Nej, det kunne jeg aldrig finde på. Jeg skal være behagelig i alt, hvad jeg er på. Så jeg kan selvfølgelig godt nogle gange ønske, at lige kunne tage et eller andet på, men har jeg det godt den dag, så gør jeg det. Så nej, absolut aldeles ikke. Altså, hvis man havde det at sætte på. Jeg vil sige, egentlig så kan jeg sagtens bruge det samme tøj om dagen som aften. Så skal man bare lige krydre det med lidt læbestift og sådan. Men dem her, så vil jeg nok have fædersko på om dagen, fordi jeg går meget og tonser meget rundt. Og så lige, måske lige tage sådan en Yvonne Cornet stilet på i stedet for. Så får jeg lidt ben og lidt. Lidt sexy nails. Altså, jeg synes ikke, man skal være slave af tendenser. Men jeg kan godt lide den 70'er tendens, der er med, at man skal have flere i bukserne. Fordi sådan en som jeg, som har lidt korte, ikke alt for slanke stænger, har godt af at få sådan et par flere jeans. Det må være min carabag fra Mulberry, som er mit kæreste eje også, vil jeg sige. Den er med mig overalt, og så er den bare så smart, når man også er mommy, fordi man lige kan tage den på ryggen. Og der er plads til computeren hele, så man ikke skal slippe for meget. Tre ting. Altså, jeg tror aldrig, jeg kan undvære en mavekort bluse i min garderobe. Slet ikke til fest. Eller sådan noget som den her denim-skjorte, som er sådan et... Den her er lidt tung i kvalitet, men denim-skjorte og denim går til alt. Året rundt, døren rundt. Og så skal man have sig minimum en rigtig flot, lækker, sort gevandt gerne. Altså, jeg er en sneakers pige. Det er ikke, jeg burde nok ikke være det på grund af længden af mine ben, men det er altså bare desværre. Så ja, sneakers er mange af. Det er nok den her så. Købt til en 20'er på loppemarkedet. Elsker. Tak for det, Christian. Det var hyggeligt, at du lige ville kigge indenfor. Charles, skal vi hoppe ned i gården og spise jordbærkage? Vi ses.